Asylansøgerne på Asylcenter Kongelunden i Dragør har ventet i asylsystemet mellem 3 og 16 år. Asylansøgere har det til fælles, at de lever i uvished om deres fremtid, uden mulighed for at have indflydelse på deres situation. Fælles for traumatiserede mennesker er, at de søger trygge rum. De lukker sig ofte inde på deres små værelser og bevæger sig sjældent udenfor. Det kan Asylhaven ændre på. Asylhaven heler og forebygger stress og traumatisering hos asylansøgere og giver dem noget meningsfuldt at rive i. Forskning viser, at vi kan øge vores sundhed og hele stress gennem fysisk havearbejde ved at se noget gro for egen hånd og blot være i haven. Og du kan være med til at realisere en permanent og tryg øko- og sansehave på Kongelunden. Din støtte vil give den enkelte mulighed for at hjælpe sig selv til en aktiv og sund tilværelse. Din pengegave rækker langt ud i fremtiden og har potentiale til at sprede ringe i vandet på andre centre. For din støtte modtager du enten en asylhaveaktie, en tegning af Katrine Erdebjerg, eller du kan sponsorere en eller flere jordlodder på Kongelunden. Gå til boomerang.dk, boomerang med 3 ord. Se også de flotte nummererede og indrammede fotos fra Kongelunden på asylhaver.dk eller på vores Facebook-side. Og til sidst vil vi gerne takke alle, der er med til at gøre asylhaver til virkelighed.